Godt. Jeg blev udvalgt til at bosse Philips OneBlade. Men jeg skulle pakke pakken op. Unboxe. Det vil jeg gøre her. Jeg har skåret tapen op. Ja. Nemt. Og der er lidt manualer. Der er det. Og der er så... Ja, det må være... Det er OneBlade, der er med. Og... Lidt svært på sådan en mobiltelefon her. Selve... Upsi. Selve maskineriet her. Og der er batteri på. Fantastisk. Der er en lille kasse med her. I den er der... Hov. Et ekstra blad. Two blade. Og nogle forskellige skægtrimmelængder. Jeg vender tilbage, når vi prøver at sætte den på hulen.